også måle tid. Hertil bruger man et ur. Her er et gammeldags ur. Her er et digitalt ur. Det kunne være næsten sådan noget, ligesom en klokradio. Og prøv lige at se, så har man jo også de der armbåndsure. Nå, men jeg har tænkt mig at vise jer, hvordan I kan lave en digital tid, det vil sige en tid skrevet med tal, der tæller timer og minutter, måske også sekunder, og så oversætte det til nogle visere på sådan en almindelig gammel huske. Lad os se lidt nærmere på det. Her har vi 8 uger, og derfor passer det jo fint, at vi starter herover, hvor klokken er 8. Nu vil jeg prøve at tegne viserne ind, sådan så det passer. Hvis vi kigger på minutterne her, så kan vi se, at der står 0. 0, 0. Det betyder, at minutviseren, den står lodret op. Og hvis vi kigger over på timerne, så kan vi se, at der står 08. Det vil altså sige klokken 8. Og nu skal vi lige huske, at den lille viser, den skal være en lille smule kortere end den store. Så her har jeg skrevet klokken 8 ved hjælp af viser. Så kan vi kigge på denne her. Der står klokken er 3. Hvis klokken er 3, lige præcis 3, så er der gået 0 minutter mere end 3. Så står den store viser lodret op. Og den lille viser peger ud mod 3 timer. Mod 3. Så er det nu klokken 3. Her, der står 05.30. Det betyder, at der er gået 5 timer, men der er gået lidt mere, for der er også gået 30 minutter. Det her klokkeslæt, det kunne man også kalde 5:30. Uret har været herovre på klokken 5 først. Og så er der gået en halv time, hvor den store viser er gået herned. Så jeg kan lige starte med den store viser. Den er jo gået herned. Den lille viser, den stod først over på 5, men nu er den sådan halvvejs ned mod klokken 6. Så den må være der. Så kigger vi herover. 09.30. Det vil sige, at igen er der gået en halv time. Så den store viser må være peget nedad. Og den lille viser, den er på vej fra 9. Og så er den ligesom halvvejs, for der er gået 30 minutter, op mod 10. Så den kan vi tegne her. Se, den er lige midt mellem 9 og 10. Når klokken er 16, så er der gået 16 timer.